God aften og velkommen til denne uges udgave af Jeopardy. Jeg er din vært, Simon Sømmerly, og i dag har jeg Nikolaj og Frederik Hormann med mig. Hormann, hvilken kan det? Jeg tager Wall Street-krakket til 100. Ja. Dette var dagen, hvor aktieejerne på verdens største børsmarked vågnede op på et tab på mange millioner dollars. Ja, det var mig, der dyttede mig ind der. Og til mit svar, det er, hvad er sorte torsdag? Det er fuldstændig korrekt. Ja, 1 point til Hormann. 100 point. Ja, så tager jeg børskrakket i 1930'erne til 100. Børskrakket i 1900. Året, hvor det tyske banksystem kollapsede, og hvor både det engelske og franske blev hårdt ramt. Det må være... Det må være 1929. Nej. Nikolaj? Hvad er 1931? Sådan. Lad os sige, hvad er 100 point til. Nikolaj, stå. Jeg tager den store depression 1929. Til 100. Dette var beløbet, aktieejerne mistede den 24. oktober. 21. Hvad er 14 milliarder dollars? Det er fuldstændig korrekt. Nikolaj, Jeg tager før krakket til 100. klar? Dette system blev skabt efter 1. verdenskrig og var langt mindre stabilt end det gamle og brød sammen i 1929. 21. Hvad er det nye system? Hormann, vil du? Ja, desværre. Jeg ved det ikke. Du melder pas. Jeg melder pas. Svaret er, hvad er det nye økonomiske system? Nikolaj er vores vinder med 200 point mod Hormanns 100 point.